Så vi skal spille Go Garden sammen med Pelle i dag. Hej Pelle. Hej. Og det handler om Pelles meloner. Hans meloner, det er dem her. Den her. Store meloner. Den der. Og så handler det om den der lyskugler i dag. Dem der, hvis I kan se dem. Og så den der frossen tingling, som Pelle gider godt at have. Ikke også, Pelle? Den bliver meget værd. Det kan godt være, at jeg kommer til at sige det. Nej, det gør du ikke. Og så kommer lige ind i seeds. Der. Ja, og så skal jeg lige plante. Og jeg har 21 base sprinters. Nice. Nice. Hej. Hej. Jeg lukker lige ind til dig, det er. Ja. Pelle, gider du godt at have en YouTube-kanal? Hvad? Gider du godt at have en YouTube-kanal? Ja, og så går vi lige, hvis I ikke lige kan se nu, det er fordi jeg lige skal gøre sådan der. Den er til 50.000, det er billigt. Jeg køber lige en af dem her, er det ikke? Ah. Min store meloner. Jeg har fået på den her ember lige. Kun 2. Kun? Hvor meget tror du, jeg kan få for den her? Hvad siger I? Den der, hvis I kan se den. Hvor meget tror du, jeg kan få på den her? Hvor meget tror du, jeg kan få for den?